I bioteknologien bruger man forskellige former for analysemetoder. En af disse er AFLP-metoden. AFLP betyder resektionsenzym fragment længde polymorfi. Denne form for metode bruges til at finde ud af DNA-struktur. DNA-molekyler kan spaltes af specielle resektionsenzymer isoleret fra bakterier, som genkender bestemte baseparsekvenser og spalter DNA-molekylet hver gang disse sekvenser er til stede. Dette enzym kunne f.eks. være ASAI-enzymet, som blev benyttet i dette forsøg. Metoden kan benyttes til personidentifikation, f.eks. ved retsgenetiske undersøgelser. Analysen bruges også til at spore arvelige sygdomsanlæg, idet mønstrene varierer mellem normale personer og personer med ændret arveanlæg. Agarosegelen er den gel, vi brugte til gelelektroforeseforsøget. Det er en gelé med små brønde. I den ene ende overhældes den med en buffer, hvis ioner leder elektrisk strøm. Gelen bliver tilsluttet en spænding. Så vil DNA-fragmenterne, der er negativt ladet, vandre mod den positive pol. Små DNA-molekyler vil vandre længst, da de har mindst modstand igennem gelen.